cuidado, cuidado. Cuidado, Gamro, cuidado, Gamro. Eu quero que eu não Era que era ser? É, chato, deixa me pôr. Ana, hal. Se eu vou estou. Ah, Ana, vel, sou um hal, hal. Já, men, já, minha rua, bunda aqui. Ikke godt, ikke godt. Det er sådan en forstørrelse med det ryggulsål her. Jeg tager det med, for at vi kan prøve på det. Men jeg må endelig have det med igen, for vi skal have flæskesteg på søndag. Skal du ikke selv have en hat? Jo, hvad for en hat tror du, der vil passe til mit hoved? En blød hat, ubetinget. Her skal du se en hård hat, måske en tænde for lys. Ja, det gør du noget. Jeg bor i en meget mørk lejlighed. Ja, jeg vil indrømme, det er måske lidt sart i fuglen. Men de kan være ganske roligt, den falmer ikke. Hvorfor ikke? Nej, for den sidder i skyggen. Min høje hat, min høje hat, min høje hat. Hører du? Tror du, man bliver højere at gå med blød hat? Nej, jeg tror snarere, man bliver blødere at gå med høj hat. Ja. Skal vi tage den? Ja tak, du. Lad os tage den. Ja, skal jeg pakke den ind? Ja tak, du. Det er 20 kroner. For at pakke den ind? Næh. Nå, der er mange slags måder at tjene penge på. Ja, det er der. Ja, men der er kun én hæderlig. Så, hvad er det for én? Ja, jeg tænkte nok, du ville kende den. Ja. Har du set noget til Krølle? Næh, du. Det har jeg ikke. Jeg kender ikke hans adresse. Nå, så skulle du tage og skrive til ham, så kan du bare få den. Haha, jeg vil se dig hæng. Åh, ved du, at i Rusland, der hænger man ikke folk med skæg? Så, hvorfor ikke? Nej, det er lettere med reb. Ja, det kan jeg forstå. Ja. Hvordan har din bror det? Han har det godt. Nå, hvad han er? Han er gartner. Gartner? Ja, har du hørt det med ham? Nej. Forleden dag, så kommer han ud i haven og skal vande haven, forstår du? Og så kommer han hen til vandhanen, så løber den. Nå. Ja, og gangene, de var stukket af, og blomsterne var sprunget ud, og flagstangen var rejst. Og grunden til det? Ja, man siger naboernes havesyge. Ja, hører du? Ja. Hvor skal du spise til middag på søndag? På søndag? Ja. Lad mig sige, det er ingen steder. Ingen steder? Ja. Nå, så må der blive morder i sulten på mandag. Farvel, du. Farvel. Farvel.